over på pløtten. Mikael Øgendahl her. Jeg kommer til Lolland jo, og skal optræde Bordershoppen 3. marts. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det bliver med fest, og det bliver festivitas. Så det er noget med skamstæk, dokster, noget perleløg, og hvad har vi? Ej, jeg glæder mig sindssygt meget til at komme over og optræde Bordershoppen. Og håber, vi ses. Jeg håber, at vi kommer til at få en fest sammen. Jeg øver mig lige i øjeblikket, og glæder mig skide meget til at komme ud over scenekanten med det. Jeg håber, vi ses. Hej.